Vaske tøj to gange? Ja, det sker. Hvis pletterne ikke forsvinder, er jeg nødt til at vaske to gange? Den her skulle jeg vaske om. Vaske om, vaske om, vaske om. Almindelige flydende vaskemidler kan ikke altid fjerne pletterne. 75% har på et tidspunkt prøvet at vaske om. Omo tog udfordringen op, og her er flydende Omo Mikro med liposystemet, som gør hele forskellen. Flydende vaskemidler har svært ved at klare fedthinden, der holder på pletterne. Men flydende Omo Mikros liposystem fjerner den hurtigt og effektivt, og pletterne forsvinder allerede i første vask. Ren og perfekt efter første vask. Nej, jeg behøver ikke at vaske igen. Se selv. At vaske tøj to gange, det er en gang for meget. Med flydende Omo Mikro er det nok kun at vaske tøjet én gang. Flydende Omo Mikro. Koncentreret effektivitet i flydende form.